Så er vi klar til sommerhuset, og det har været rigtig, rigtig svært at få pakket bilen med hende banditten, som ikke engang har fået tøj på, for det kunne ikke lade sig gøre. Og nu har hun tænkt sig at køre bilen, men vi er klar og pakket, så nu kører vi. Hvad så med lige at vinke herinde? Kan du vinke til mor? Hvad har du på maven, Osa? Må jeg se? Nej, hvad er det? Har du taget en hårbøj på maven? Løber I stærkt? Løber I stærkt? Vi kan vente den op og kigge på dig. Du kan jo ikke på. Jeg skal lige se ud, som jeg laver noget. Ej, skal dig, så skal I have mere at drikke? Ja, skal I have mere at drikke? Skal Victor også have noget? Skal Victor? Ej, en fin restaurant, jeg har fået jer herude. Hvad skal I have at drikke, I to? Skal I have vin til maden? Nej. Hvad skal I så have? Marco, sid stille. Jeg skal have æblejuice. Æblejuice? Hvad skal du have, Marcus? Så vi næsten ikke har. Jeg kan jo ikke høre, hvad du siger, når du spiser med mad i munden. Den vi fik den der juice en der. Det var et lille lam. Et lille lam?
som der lå derinde i går. Man skal bare rykke det så. Kom der hen og få en lille kugle. Sveder du lidt? Hvad sker der? Er det for hårdt? Nej. Skal du hjem? Nej, jeg var på belasten. Rigtig kældertræning med at bare løbe op, løbe ned, løbe op, løbe ned. Hvor blev vandet af? Åh, det kom der. Gat, det er telefonen. Den kan ikke tåle. Det er en varm dansk sommer med regnvejr. Prøv lige til chat ned. Efter. Lisa, prøv lige at fortælle mig, hvad du laver. Jeg klipper far. Må lige se den der saks der? Okay, det passer lige på hans ører, ikke? For de kan falde af. Ja, man må ikke klippe ører. Skal jeg have penge tilbage? Okay. Forsøger Nora. Du er ikke så god til det, der skal. Man skal klippe ind, og så slippe den igen. Du skal ikke klippe ind og så hive, fordi hvis den ikke er klippet over. Sådan. Ja. Det er bedre. Bliver den pæn? Ja. Jeg tror, jeg bliver fint. Jeg kan mærke, at det bliver fint. Det er meget modigt, det der. Det skal være lige så pænt eller andet, ikke også? God kontrol over bolden. Spil bolden. Ja, jeg kører selv. Jeg har den selv. Så tager vi en vej. Thank you.
Rosa? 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 Hej, skat! Hej! Er vi kommet ned på stranden her? Ja, kom. Du har silkeblødt lækkert hår, skat. Når man spænder sig. Ja, du er så smuk. Farvel, mor. Er det, der er belastning på 120 kilo, så jeg ved ikke, om du... Skal du ikke hoppe med Rosa? Du ser lidt beklimpet ind i morgen.